Jeg tror ikke nødvendigvis, man tager sådan en bevidst beslutning om, nu skal jeg have familie, og nu skal man ikke have familie og sådan noget. Jeg tror, det kommer naturligt. Altså, det er også sådan, det skal være. Sådan har jeg det i hvert fald. Det sker, når det sker, og så kommer det naturligt, og så er det det. Altså, det sker ikke nødvendigvis efter, jeg siger, jamen, 6 måneder og 3 dage og 5 timer fra nu, der skal jeg have familie. Sådan fungerer det ikke. Det er virkelig en løbende beslutning nu. Nu føles det godt, nu føles det rigtigt, og så gør man det. Min ulempe, kan man sige, i den sammenhæng, det er, at jeg har så mange ting, der fylder kalenderen op, så det nogle gange kan det godt være svært at komme til det intime punkt, fordi der er så mange ting, der hele tiden kører. Altså min hverdag kører non-stop 7 dage om ugen, næsten sige 24 timer i døgnet, altså jeg sover, altså, men der sker hele tiden noget. Og selv når jeg sover, så sker der et eller andet sted i verden, som har betydning for vores forretning, for eksempel. Fordi der er altid et eller andet marked, et eller andet sted i verden, der er åben. Eller der er altid et eller andet eventyr, som vi arbejder på, et eller andet sted i verden, som hvor der sker nogle ting. Eller der er en eller anden henvendelse, vi får fra nogen et eller andet sted. Så der er altid noget. Altså, der er aldrig noget, der hedder sådan rigtig lørdag søndag, som sådan. Fordi selv en lørdag søndag, og selvom jeg også tager tid ud til at gå en tur i parken, eller hvad der må være, det gør jeg helt sikkert. Og det er ret vigtigt også, at man tager tiden ud, så ikke bare det er arbejde og eksterne ting hele tiden. Det er vigtigt at have overskud til at kunne ligesom lade tingene synke ned. Men når det er sagt, så er det sjældent, at tingene står stille. Men sådan kan jeg godt lide at leve. Altså jeg lever bedst, hvis jeg har 25 ting, jeg skal nå. Og hvis jeg så bare når de 22 af dem, så er det fint. Omvendt, hvis jeg havde 3 ting, jeg skulle nå, så er jeg ikke sikker på, at jeg vil nå 1 af dem. Altså. Og det vil være svært. Men jeg har det bedre. Jeg har det bedre med, at jeg er på 3 telefonlinjer på én gang, end hvis ikke jeg var på nogen, om jeg så må sige. Så den her dynamik, der sker, den her konstante bouncing rundt omkring, fordi verden ændrer sig, fordi der er nogle nye ting, der sker, den her nye opportunities, nye muligheder, der kommer ens vej, som man vil kigge på, som pludselig opstår, det synes jeg er spændende. For jeg ved ikke, hvad der sker i morgen. Det kan jeg ikke forudsige. Inden for finansverden og inden for kapitalmarkederne, jeg ved ikke, hvad der sker på mandag. Ingen idé. Men jeg ved en ting, det er, jeg glæder mig til at troppe op på kontoret mandag morgen, for det bliver jo rigtig spændende at se, hvad der sker. Og så må vi reagere ud for, hvordan verden nu ser ud på det tidspunkt, investeringsmæssigt. Og det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Jeg kan ikke forudsige det. Det kan være, at det bliver en kedelig dag. Men det kan også være, at det bliver en super spændende dag.